Velkommen til MyStockScanner. Det er jo blevet lidt hen i den nye måned. Det er oktober 2024, vi snakker om her. Og i starten af hver måned, der plejer vi lige at lave sådan en opdateringsvideo om, hvordan det er gået med vores automatiske strategier. Hvis I kender MyStockScanner og har været med lidt tid, så ved I, at vi har nogle forskellige det, vi kalder algoritmestrategier, eller helt automatiserede strategier, hvor der i store træk ikke skal tænkes. Det eneste, der i princippet skal gøres, det er, at man en gang om måneden reallokerer. Det vil sige, at øh, vi har vores system, det kigger på, hvordan er vores øh, regler bygget op, og så ser den i forhold til sidste måned, er der noget i den her strategi, der skal laves om, er der noget, der skal sælges ud, er der noget, der skal købes. Nogle gange er der ikke ret meget, nogle gange er der en masse, men vi har de her øh, fire strategier. Vi har den, der hedder Quality Momentum, TPI plus Value Momentum og Value Quality. Det, der lige skal siges, det er, at value-momentum er omvendt value. Det vil sige, som man kan se her, så går vi efter aktier med meget lav value-score, men meget høj momentum-score her. Det vil sige at aktier, der ikke er specielt solide, eller der måske er meget, meget overkøbte, men hvor momentum er stærk. Så det er de fire strategier, vi har. Som I kan se lige nu, så har strategierne lavet 15,1% for Quality Momentum, og det har det er i år indtil nu. 15,1%, 22,1% for det, der hedder vores TPI Plus portefølje, så har vi 14% for Value Momentum og 20,5% for uh, Value Quality. Uh, vi skal huske på, hvis vi prøver at gå ind i Value Momentum for eksempel her, så skal vi huske på, at når vi kigger på de her uh, strategier, så kan man nemt blive forelsket i selve afkastet. Afkastet kan I se på den blå graf heroppe i toppen, og der kan det jo nemt se fantastisk ud, at der er et godt afkast, men vi skal også huske, at mange af de her strategier har en meget høj volatilitet. Volatilitet betyder jo udsving, og det vil sige, nu kan I se, at vi har den grå linje her, det er vores benchmark, det er det, der hedder RSP, det er lidt ligesom S&P 500, bare hvor alle aktierne vægter det samme. Og I kan se, at den har bevæget sig støtter roligt opad hele året igennem. Det har vores strategi her også, men lige præcis value momentum er den, der er allermest volatil. Så I kan se, at den skød opad her, så hamrer den nedad her, så skød den op, så skød den ned og så videre. Og lige nu der ligger den faktisk lidt under vores overordnede benchmark her, der er stedet 15,3% indtil nu. Så det er lige en vigtig ting at huske. Hernede der kan man jo også se, hvordan det er gået måned for måned. Der har været nogle rigtig dårlige måneder for den her strategi, og, og nogle rigtig gode øh, her. Det som er væsentligt, det er selvfølgelig, at vi jo kører fire forskellige strategier. Og øh, de her strategier, dem har jeg lagt ind med al den backtest, vi har. Der har jeg lagt den ind i et regneark. Nogle af jer har set det før. Vi har selv handlet de her strategier med rigtige penge øh, siden øh, 2023. Og her der kan vi jo se forskellen. Hvis I kigger heroppe i toppen, så har vi QM, det står for Quality Momentum, så er der Value Quality osv. Og her kan I se et år som 2023, hvor S&P 500, nu er det lige den vi bruger som benchmark her, det steg 19,8%, det var jo aldeles glimrende. Vores samlede portefølje steg med ca. 23,5% sidste år, det vil sige, at vi outperformede markedet med 3,67%. Men det var jo med meget store udsving. Vi havde en TPI plus portefølje, der i en kun var over 12,3 procent. Så havde vi to strategier, der var oppe med over 30, og så havde vi en, der lå sådan cirka midt imellem. Alt det til sammen øh, giver et rigtig godt resultat, fordi at vi satser på forskellige områder. Her der har vi kvalitetsaktier, der bevæger sig opad. Her der har vi aktier, som er alt for højt eller skævt prissat, i hvert fald lav value, men som også bevæger sig opad. Her der har vi en, hvor vi siger, at den skal have høj value, og den skal have høj kvalitet. Og her siger vi, at den skal have høj kvalitet, og så skal vi have vores tekniske indikator, der skal vise, at, at, at den er oversolgt. Så det er ene forskellige strategier. Og hvis I kigger på dem over tid, så kan I se, at nu prøver vi lige at bare tage perioden her fra 2000 til, undskyld, hvor vi springer over perioden fra 2000 til 2003, Grunden til det var, at det var en, en meget øh, ekstraordinær periode. Vi havde haft .com krakket, og det vil sige, at vi havde altså lige da det vendte, der havde vi altså nogle øh, st en strategi her, der lavede næsten 300% på et år. Det tvivler jeg lidt på, der kommer til at ske igen, og normalt når man laver sådan en statistik her, så er det vigtigt at fjerne det, man kalder outliers. Det vil sige noget, der er, er fuldstændig vanvittigt ekstremt. Vi kunne jo se, at vi havde over 2.000 hvor vores strategi og samle lavede 58% og markedet var nede i 2001 lavede de 25% og markedet var nede I 2002 var vi nede, markedet var endnu mere nede og så videre. Men det her det er en helt ekstraordinær situation og derfor når vi laver statistikken så kan jeg godt lige og regne den her blok fra. Når vi regner dem fra, så har vi altså haft en gennemsnitlig gennemsnitlig afkast her. På øh, cirka 20 om året. Det der så skal siges til det det er, at i de her priser der er for eksempel ikke medregnet øh, handelsomkostninger. Og øh, handelsomkostninger selvom der bliver realokeret hver måned, øh, så skal der ikke regnes ret meget mere end en måske halvanden procent fra øh, om året. Så det er selvfølgelig en, øh, en væsentlig øh, faktor, det vi også skal se i den fulde periode her. Øh, nu kan vi lige prøve og sådan er skulle vi have rettet tal til. Vi kan se, at S&P 500 i den samme periode, hvis vi regner fra 2004 og fremad, er steget med lige omkring 11 Så det vil sige, at vores strategier her har outperformet markedet ret markant. Men der skal jeg så altså lige trækkes lidt fra til handelsomkostninger. Og så skal vi også huske, eller hvis jeg har fulgt os lidt tid, så ved I, at det jeg gør, det er, at jeg sørger for at være 100% investeret hele tiden. Men så laver jeg såkaldte hedges. Og hedges det er noget, som jeg laver på optionsmarkedet, og jeg kan lige prøve at finde et eksempel frem her. Det er fra SP 500 det her, og det jeg gør som hedges, det er, at jeg bruger optionsmarkedet på ganske enkle indeksoptioner. Og jeg lægger nogle forskellige strategier på. Det ved vores medlemmer lidt mere om. Men det jeg gør, når at vi har en pil, der peger nedad her, og det her det er altså nogen, jeg har lavet undervejs, det vil sige, det er ikke nogen, som jeg har sat på øh, bagefter, sådan det bare skulle se smart ud. I kan også se, der er en gang imellem her, der siger den fint nok, hedget siger, at vi nok skal til at nedad, og så kørte markedet opad. Øh, her der sagde den, at markedet skal til at opad, og så gik der så altså lige nogle dage, inden det skulle opad. Så det er ikke fordi, vi timer det fuldstændig perfekt, men det der sker, det er, at vi putter nogle optionshandler på, således at vi fra starten af en nedtur til vores model siger, at nu nedturen nok ved at være over, der henter vi omkring 50-70% af den her nedtur hjem, sådan at hvis vi 100% investeret i markedet, og markedet fra det her tidspunkt til når vores model siger, at nu det er ved at være over, hvis markedet der var nede med 6,5%, så har vi måske tjent 4-4,5%, hjem igen. Og det betyder, at i for eksempel den periode her, hvor markedet mere eller mindre er gået sideværds, der har vi på vores hedges øh, tjent forholdsvis godt, en omkring 6% har vi lavet i afkast på dem. Så nogle gange i markedet, som har været rigtig svære, øh, hvor, hvor det kan være som i, i 2022 for eksempel, lad os prøve at finde den øh, her, der fik vi altså hedges rigtig, rigtig fint på toppen, hvilket gjorde, at 2022 faktisk blev et, et super fornuftigt år. Det er ikke med i de automatiserede strategier, men jeg siger bare, at det bruger vi derudover, og det snakker vi om i det daglige inde i My Stock Scanner gruppen om øh, hvornår vi placerer de her hedges. Det er ikke fordi, folk skal gøre det nøjagtigt ligesom os, og der er mange i gruppen, der slet ikke bruger optioner, øh, men, øh, men det er for at, at give det her ekstra lag, der så siger, at udover at vi faktisk laver nogle rigtig gode afkast på vores automatiserede strategier, så har vi de her øh, sikkerhedsventiler, der gør, at vi ikke tager de her helt store Tab. Når vi så øh, ser en pil, der peger opad, jamen hvis vi ikke er 100% investeret i vores portefølje, det kan være at vi har tjent nogle ekstra penge, det kan være der er kommet lidt ind på, på forskellige ting, udbytter eller hvad ved jeg, jamen så begynder vi at købe op i nogle aktier, som, øh, som, som kan være spændende her, øh, eller hvis det er de automatiserede strategier, jamen, så venter vi til næste gang, det bliver den første, og så reallokerer vi en, en gang mere. Så det er sådan, vores strategier er bygget op. De automatiserede strategier her skal det også lige siges. Der har vi bygget, fordi det er jo langt fra alle, der vil have nøjagtigt det samme. Først og fremmest så kører vi jo på de amerikanske aktier. Men der er også en del folk, der siger, at vi ikke vil ikke have penge stående i dollars. Vi, er, vi gider ikke den, den, de udsving, der er ved at have dollars, når vi nu sidder her i Danmark. Og derfor så er vi ved at teste og se, om ikke strategierne også virker på det europæiske marked. Det antyder alt, at de gør. Men vi har ikke lige lagt det op endnu som sådan en fast. Vi vil godt lige have kørt et stykke tid og sikre os, at alt det ser ud til at køre nogenlunde efter bogen. Men hvis man for eksempel går herind som medlem, jamen så kan man se, at der er de her forskellige strategier, og det er jo langt fra alle der har samme risikoprofil osv., så, så det vil sige at man tester ind hvor mange penge man har, ser om om man har om man har, bruger en broker der tilbyder det der hedder fractional shares hvor man kan købe for eksempel 8,9 aktier af en, af en given aktie. Og så taster man ind, og så siger, at jeg vil måske godt have en strategi, som er øh, super aggressiv med nogle store udsving, men som også giver godt afkast. Jamen så kan man sige, at jeg vil have 50% af mine penge i den her strategi, og måske 0% i, i den her ude og så regner den her det hele ud, ud fra de givende regler, der er. Så alle brugerne har mere eller mindre forskellige setups, alt efter hvad de, hvad de, gerne vil. Man kan vælge, hvis ikke man har så, mange, så meget kapital at købe med, så kan man vælge at sige, at i stedet for at købe maks 15 aktier fra hver strategi, jamen så vil jeg kun købe 5, fordi så passer det bedre til min pengepunkt, og så får man meget færre strategier foreslået. Så alt det her det ligger inde til medlemmerne i mig i Stockscanner, og jeg skal selvfølgelig nok til at alle sammen lave en månedlig opdatering, også når det en gang imellem går lidt mindre godt, fordi der er selvfølgelig ingen strategier, der slår markedet altid. Vi kunne se her for eksempel i hvad blev det, 2019, hvor markedet vendte meget hurtigt rundt og, og skød op af, jamen der steg S&P 500 med 31 procent, og man kan sige, at der steg vores portefølje med, med 26,7, og så måske minus en, måned, undskyld, minus en procent til halvanden i, i handelsomkostninger. Så der lå vi måske en 5-6 procent under det generelle marked. Det samme gjorde vi her i, i 2012 som også var et, et relativt svært marked. Men generelt set, så kan vi se, at når det her tal det er positivt, så er det fordi, vi har slået markedet, og så kan vi altid trække en lille smule fra til handelsomkostninger. Jeg håber, det giver mening, og har I spørgsmål til alt det her, så er I selvfølgelig altid velkommen. De fleste af vores brugere, de bruger selvfølgelig et mix af det her, og så vores 3 point playbook, hvor man tager sine, kan man sige, man tager sine 100% egne beslutninger, og med det hele er bunder i, at vi godt vil have så regelstyret en tilgang som muligt. Det her, det er 100% regelstyret, vores 3 point playbook, der er der lidt personlig vurdering indover, men i store træk vil vi gerne gøre sådan, at vi har så lidt følelser investeret eller involveret i aktiemarkedet som overhovedet muligt, fordi de menneskelige følelser, når man investerer, som regel er noget af det, der koster os allerflest penge. Så jo mere vi kan lægge følelser og ego til side og bare investere efter en række regelstyrede strategier, jamen jo bedre siger al statistik, at vi kommer til at klare os på den lange bane. Det var alt for nu. Lige med hensyn til algoritmeporteføljen her, så høres vi jo igen ved om en måneds tid. Det var alt for nu. Hej hej.